en cykel. D er en dreng. E er en elefant. F er en fisk. G en giraf. H er en hat. I er en is. J en jaguar. K er for kylling. L er en løve. M er en mus. N et næsehorn. O er en ost. P er en panda. Q er en quiz. R en rutsjebane. S er en sjut. T er en træ. U er en ugle. V et væggelur. W er wienerbrød. X en xylofon. Y det er ymer. Z er en zebra. Og de sidste tre. Æ er for æble. Ø er for øjne. Å er for ål. Oh yeah.